Sig godt, der er faren. Hans mor er champion, og hans far er tysk champion. Ah, sig godt, lille valg. Så. Kommer nu rundt. Det er pigen, der kommer her. Og hun sådan lige ved at komme derop, hvor hun prøver at gå. Så vi kan finde drengen. Hvor er drengen nu? Og ligger han på hovedet. Og lige prøver sådan her. Så bliver her. Så sæt dig. Og drengen. Han er ikke helt let at gå nu, men han har fået øjne. Hej, ven. Lille ven. Nu er hjælpen. Lille hundevalg.